Det her det er et forsøg med at brænde plastik af, og derved identificere, hvad for noget der er klor i. Vi starter med lav densitet polyethylen, og først der brænder vi det af rent. Og her kan vi se, at der kommer en svag gullig flamme. Vi prøver nu at brænde polypropylen af. Og her får vi også en gullig flamme, dog mere kraftig. Bruger vi polyvinylklorid, altså PVC. Det skulle gerne brænde helt normalt, også fra en gul flamme, og det gør det også. Her er det bare en meget kraftig og stor flamme, vi ser. Nu bruger vi et stykke kobber, hvor vi først varmer det op, så det bliver rødglødende, og så stikker vi ned i et stykke af plastikken, så det kan sidde ordentligt fast. Og så tager vi ind i ilden, og så ser vi, hvad der sker. Hvilken farve det brænder med. Her starter vi igen med polyethylen. Og her skete der så ikke særlig meget. Vi tager nu PVC ind, og der kan vi se en stor grøn flamme. Og det er så kloret, der gør det.